Rigtig mange patienter spørger også om på klinikken, om man kan anvende is til at behandle sig selv med, hvis man har fået en skade. Uanset om det er en akut skade eller en kronisk skade. Sagen er den, at det kan man godt, hvis man bruger isen på den rigtige måde, fordi vævet reagerer forskelligt, alt efter hvor lang tid man har is på. Når man har en skade, så for at sige det lidt primitivt, så drejer det sig mest muligt om at få mest muligt blod lokalt til det område, hvor man har en skade. For i blodet findes der alle de stoffer og ilt, som er med til at booste ens egen helingsproces. Så man kan sige, at hvis man kan få blod ind i det område, hvor skaden er, vil man også kunne få en hurtigere heling. Vel at mærke uden at belaste vævet, for der er også andre måder, man kan få blod tilført i et område, som ikke vil være hensigtsmæssigt. Hvis man skal bruge is, så skal man altså bruge det i et meget specifikt tidsinterval. Det tidsinterval hedder 9 minutter. 9 minutters is kalder man også i terapien for kryoterapi. Og det er meget vigtigt, at det er 9 minutter, man behandler sig selv med, så man er nødt til at anvende et stopur eller lignende for præcis at tage isen væk efter de 9 minutter. Der sker det, at når man har lagt is på vævet i mere end 7-8 minutter, så lammer man mere eller mindre sit nervesystem, så læser det sensoriske system ikke sender så kraftige signaler længere, hvilket betyder, at der er en vis form for en smertereduktion. Når man fjerner isen igen, hvis man vel og mærke gør det inden for de 10 minutter, så vil man se, at der kommer en øget blodgennemstrømning, for at den kroppen igen vil genvarme vævet op til de her 37-35 grader, som vi nu er, for at have det bedst mulige stofskifte. Så kroppen varmer altså vævet op, når man har lagt is på. Men det er meget vigtigt, at man tager det af, inden der er gået 10 minutter, for på det 10. minut begynder vævet at trække sig sammen. Til det, der skal man, hvis man skal bruge det rent praktisk, så skal man ikke bruge sådan en ispose. De her isposer, de er nok stille og roligt ved at blive outsourcet. Man kender dem mest til behandling af akutte skader. Men en masse nye undersøgelser har vist, at man faktisk ikke bør bruge is på akutte skader, som man kender det for RISE-princippet, fordi det har en negativ effekt for helingsprocessen. I stedet for, så skal man gøre noget meget simpelt. Man skaffer sig nogle plastikkrus, og de koster jo ikke det store nede i det lokale supermarked. Og den fylder man op med et antal op med vand og stiller ind i fryseren, således at man har dagen efter en ret stor isklump. Den her isklump tager man ud af bæret, og for at man så kan holde ved den, så anvender man et stykke køkkenrulle eller lignende og pakker, hvis vi vil sige, det her er jo isklumpen ind med, så hvis man kan holde ved isen uden en af selv og fryse fingrene osv. Og hvis jeg nu har en tennisalbue, så vil jeg bruge selve isklumpen på der, hvor jeg havde ondt, og bruge den, hvor jeg skal ligge og køre med isen direkte oven på huden i nøjagtigt 9 minutter, og som cirka med 10 cm i sekundet, og det vil cirka være den her hastighed, som jeg viser her. Og det gør man så i nøjagtigt 9 minutter, og i starten vil det selvfølgelig føles meget koldt. Det kan også godt være, at man kommer til at mærke lidt smerte omkring det 3. og 5. minut. Men inden der er gået 8 minutter, så vil smertereceptorerne blive dæmpet voldsomt, og man vil kunne mærke en klar smertereduktion. Når man tager isen væk derfra, altså efter de 9 minutter, vil der så komme en øget blodgennemstrømning, som vil få skaden til at hele hurtigere.